Hej og velkommen til. Velkommen til Maskesnak. Maskesnak, det er jo mit bud på en strikkepodcast. Jeg hedder Kirsten, og som sædvanligvis sidder jeg her i min lille topersoners sofa her i Vejle og deler med dig, hvad der foregår i mine strikkeprojekttasker, hvad jeg er blevet færdig med, hvad jeg egentlig har på i strikkekalenderen af kommende ting. Så jeg håber et eller andet sted, at du har fået dig sat godt til rette med en kop kaffe, en kop te, som jeg har, eller noget andet, og du sidder med dit strikketøj, så vi kan få os en hyggestund her i den her virtuelle strikkeklub, og vi sammen et eller andet sted kan lade os inspirere. Du kan se, at det kan man også strikke, og det kunne man også strikke det i, så når, hvis du har set med før, nu ved du, at jeg nok gør det der, så er det fordi, jeg henviser til, at nede i beskrivelsesfeltet, der ligger jeg link til de opskrifter, eller til de modeller, til opskrifter på de modeller, jeg viser frem, det jeg prøver på at sige. Og det er også det her, jeg skriver, hvad det er for noget garn, jeg har strikket det i, og farvekoder. Så hvis der er et eller andet, du tænker, ej, det var spændende, det vil jeg gerne kigge nærmere på, så kig i beskrivelsesfeltet. Ja, det er jo den mørke tid, så det er blevet lidt sent, inden jeg er kommet i gang. Så derfor sidder vi i kunstigt lys. Sidder jeg i kunstigt lys, så det påvirker jo selvfølgelig farverne, hvordan de fremtræder ude hos dig. Men i den her mørke tid, det er en af de ting, vi bare må leve med. Så vil jeg også sige tusind tak til de af jer, der lægger en thumbs up, skriver en kommentar, abonnerer. Det gør virkelig, at jeg kan mærke, du sidder lige derude på den anden side, og hvis du sidder og tænker, hvad er der sådan nogle forventninger, eller hvad er lige der foregår, det er et krav. Det er det ikke. Jeg er glad for, at du ser med. Du behøver ikke at gøre noget overhovedet. Du skal bare vide, at hvis du gør det, så sætter jeg bare utrolig stor pris på det, fordi så har vi den her interaktion, og jeg kan virkelig mærke, at du er derude på den anden side. Så velkommen til, hvis det er første gang, du ser med. Velkommen tilbage, hvis du ligesom har været forbi min sofa før. Det er episode 44, og den kalder jeg igangværende strikprojekter. Så lad os komme i gang. Hvad er det egentlig, jeg har på? Og nu vil jeg lige skubbe lidt med dig. Så jeg håber ikke, du bliver søsyg. Men det tror jeg kan vise, hvad det er, jeg har på. Det er denne her strik sweater. Det er den, der hedder Striber på langs. Den er designet af Petite Knit. Det er en af hendes allerførste opskrifter. Jeg har strikket den i en tråd Yago fra Camarose og en tråd Titicaca fra Holst Garn, det er det, jeg prøver på at sige. Jeg kan ikke huske farvekoderne, det er tilbage i 2020, at jeg har strikket den. Det er færd med øje, også vil også se, jeg har ikke lige været helt så dygtig på det tidspunkt til at få den her kant bukket ordentligt ned, fordi den er lidt skæv. Og den fnuler også lidt. Og jeg har engang med mig tænkt, skal jeg smide den ud, eller hvad? Men ved du hvad? Den er simpelthen bare så skøn at have på. Altså, den er hverken for varm eller for kold. Den er bare skøn nu her i den her vintersæson. Og så får den en tur med sådan en uldshave, og så bliver den pæn igen. Den er strikket nedefra og op. Det er jo der ikke særlig mange Petite Knit opskrifter, der gør, og der er også med påsatte ærmer. Og da jeg strikkede den her tilbage i starten af 2020, der havde jeg ikke helt lige så meget strikkerfaring, som jeg havde nu. Altså på, om hvordan man modificerer og finish og så videre. Så nu, der var det, jeg har gjort det her pænere. Og ærmerne. Jeg rykker lige på dig igen. Det er bare så, du lige kan se. Altså det er jo, jeg har jo strikket, hvad der stod i opskriften, så det var faktisk blevet sådan lidt halvlangt ærme. Så tit, så borger jeg det lige op.
Men jeg har garnet til, at jeg faktisk vil gerne strikke den igen, og så kan jeg jo lave alle de der modificeringer. Lave ærmerne kortere, fordi jeg har korte arme. Så tit, så gør jeg lige sådan her, så det passer. Så det passer til mig. Men den er skøn at have på. Jeg bruger den rigtig meget om vinteren. Hvis jeg er ude og gå en tur, en regnjakke på for at tage vind og regn. Den her, og så måske en skiundertrøje indenunder, så er jeg simpelthen, så kan jeg sagtens holde varmen, og jeg bliver heller ikke for varm, når jeg er ude at gå. Så det er det, jeg har på. Hvad er jeg blevet færdig med siden sidst? Ja, jeg er blevet færdig med denne her skønne julesweater. Så jeg er parat til jul 2024. Og det er den, der hedder julesweater nummer 1, designet af dygtige Malene fra Netværk by Margi. Jeg skulle huske at sige reklame, fordi jeg har modtaget opskriften som gave. Jeg har selv købt garnet, men jeg har modtaget opskriften som gave. Og det er det her mønsterstykke. Den er strikket i en tråd Arveta, som er det her strømpe, fantastiske strømpegarn fra Filcolana, som er uld og nylon. Du kan sagtens strikke alt muligt andet, du behøver ikke at strikke strømper. Og så Arvetan er holdt sammen med en tråd Alva, som er den her 100% alpaka. Og bundfarven her er den, der hedder farve 245, Bordeaux. Og som mønsterfarve har jeg så valgt at strikke i... Og når jeg lige sidder og kigger væk, så er det fordi, jeg lige skal tjekke mine noter. Det er den farve, Arvetan, der hedder 136. Farvekortet i Arveta er rigtig, rigtig stort. Farvekortet i Alva er mindre. Og der var simpelthen ikke en Alva, der passede til den her messingfarve, sindomsfarve. Så derfor fandt jeg så, at det var en alpaka 1 fra Især, og det er den, der hedder farve 3. Og de to er simpelthen bare match made in heaven farvemæssigt. Det er et mønsterstykke, som løber over 61 eller 62 pinde. Så det er et langt stykke. Det er meget få steder, at man har, at der er et rigtig stort spring fra, du ved, imellem mønsterfarven. Så man har brug for at lave de der flotteringer, hvor man ligesom får fæstnet garnet på bagsiden, så man ikke ligesom fornemt får fingrene ind i sådan en eller anden garnstykke. Så det er nemt at gå til. Det er... jeg har strikket den i størrelse... Er det ekstra large eller ekstra ekstra large? Det kan jeg lige helt huske. Til den størrelse, jeg har strikket, der skulle man oprindeligt bruge i mønt eller i bundfarven. 5 nøgler af Veta. Jeg har brugt 6, fordi jeg har lavet nogle ændringer. Jeg har dels valgt at strikke kroppen, altså den her mønster, den her bundfarven, længere. En 6-7 cm længere, for at jeg synes, så fik jeg den længere ned på kroppen. Og så har jeg lavet en anden ændring. Ærmerne skulle have haft et længere stykke med ribkant, hvor man ligesom har taget en hel del masker ind, men jeg er ikke helt så meget for de der lange stykker med ribkant, så derfor har jeg valgt at lave den kortere, ribkanten. Og det betyder jo så også selvfølgelig, at jeg har brugt mere garn. Så det har bevirket, at jeg har brugt en nøgle Alva mere og et nøgle Arveta mere, fordi jeg har lavet de her ændringer. Så den er simpelthen parat til at blive pakket ned sammen med julesvitrene. Og nu laver jeg lige sådan et omklædningsshow. Og så kan vi få sådan det der underlige hatte sweaterhår, når man sidder her og hiver af og på. Jeg vil godt lige vise dig den på og dele med dig, hvordan den ser ud. Sådan. Og så lever jeg med, at håret det ser sådan lidt weird ud. Og så nu bliver du lige skubbet igen. Så luk øjnene, hvis du bliver søsig.
Så det jeg godt vil vise her, det er jo, det er et langt mønsterstykke, altså de der nogle 60 pinde. Og det betyder sådan set, at mønstret et eller andet sted stopper her, hvor man er bredest. Så hvis du som mig har noget barm, så kommer den til at stoppe her, hvor du er bredest. Og så kommer man jo til at virke større. Det er et rigtig, rigtig flot mønsterstykke. Jeg lever med det. Jeg er blevet rigtig glad for det. Men jeg har planer om at strikke endnu sådan en mønsterudgave, designet af Malene fra Knitwear by Maki. Hun har sådan nogle tees, hvor man kan få brugt alle de her forskellige minier. Og mener, den hedder Tora. Tora tee, gør den ikke? Der er i hvert fald en, der hedder noget med T. Enten er det Tora eller Tavra. Det kan simpelthen ikke. Det er også lige meget. Du skal få lov at se den på et tidspunkt. Men jeg kan se på de billeder, jeg har set, at den har det samme. Den T, at den også går meget langt ned. Det er et meget langt mønsterstykke. Så der tænker jeg, at jeg vil modificere mønsterstykket, så jeg nok holder efter en pind. Hvis vi nu antager igen, at det er sådan en, der løber over de der 60-65 pinde i mønsterstykket, der vil jeg nok gå ind og så stoppe måske efter pind 35 eller 40, hvor jeg lige kan få det til at passe med, hvordan det er med farverne. Og så i stedet for få strikket i den ensfarvede derfra og ned. Så det er noget med noget visuelt, hvad man synes, der klæder en. Så det var lige det, jeg ville dele på den her, og så klæder vi jo lige om igen, fordi den her, den skal jo ind og ligge i dens kasse sammen med de andre julesvitre, som er blevet vasket her efter julesvittersæsonen, så de er parate til at blive fundet frem igen der sidst i november. Så jeg kan gå med julesvitter igen. Sådan. Ja, yes, så retter vi hår, og så kan du sidde og sige, så dårligt. Eller sådan et eller andet. Det er det, vi skal sige, vi lige lever med. Og så kan jeg også mærke, at min lille knold lige omme i nakken lige havde bevæget sig lidt af at få hævet alle de der svitre af og på. Jeg tager lige en sluk til. Så fortsætter vi igen. Det var bare lige for at dele mine tanker med det der mønsterstykke med dig. Det var derfor, at vi lige havde den her omklædende sektion. Hvad jeg ved færdig med ellers? Jeg er bare så stolt. Jeg er blevet færdig med min restesofapude i perlestrik. Nu skal jeg huske at sige reklame, fordi det er min opskrift. Du kan købe den ud på Ravelry. Det er forbrugt nogle rester i høj perlestrik. Jeg deler meget gerne med dig nu her, hvad det er, jeg har gjort. Så hvis det er, du kan sige, at jeg kan købe en opskrift, det kan jeg godt selv regne ud. Så er det, du gør, og hvis du tænker, at jeg lige brug for lidt guidning, så kan du finde den opskrift derude. Så hvad er det, jeg har gjort? Og nu er den er lige hernede. Sidste år, der strikkede jeg sådan en vest af lille strik. Jeg kan simpelthen ikke lige komme på hendes navn. Lille strik. Lene Randorf lille strik. Som jeg købte som sådan et kit. Og jeg havde tæt på halvanden nøgle i overskud af de her super soft, og var bare sådan, hvad gør jeg med det? Tænke. Det kunne være noget restestrik. Det kunne være en sofapude. Så holdes en tråd af det her tynde uldgarn holdt sammen med en tråd silkmohair, og vi har alle sammen, tænker jeg, rigtig mange rester silkmohair liggende. Det kan også være, at du har mange rester alva liggende, eller sådan noget alpaka, tynd alpaka, sådan noget, der løber de der
400 meter på, på 100 gram. Og så jeg inde i en periode, hvor jeg strikker sådan et rigeligt perlestrik, så tænkte jeg, at det kunne være lidt sjovt at gøre det i perlestrik. Og det er ikke bare sådan en almindelig perlestrik, men det er en dobbelt eller en høj perlestrik. Og det jeg mener med det, det er perlestrik, du ved, det er første pind, så er det ret vrang, ret vrang, ret vrang. Så på anden pind, så strikker man vrang over ret og ret over vrang. Det er sådan normale perlestrik. I den her dobbelt eller høj perlestrik, der strikker man på anden pind, der strikker man ret over ret, vrang over vrang. Så på den tredje pind, der er det, man bytter rundt, så at man strikker vrang over ret og ret over vrang. Og så på den, hvad man siger, den lige pind, der strikker man igen det, masken viser. Og på de ulige pinde, der strikker man det modsat. Jeg håber, det forklarer det her perlestrik. Og så vil jeg bruge nogle rester. Man kunne sagtens have valgt at have strikket den i ensfarve, hvis man havde monster mange rester. Man kunne også på en eller anden måde have lavet noget fade, men jeg lod tilfældighederne råde. Så jeg samlede simpelthen de silkmohair, jeg havde udvalgt, samlede jeg sådan en lille pose. Jeg havde den her, jeg skulle bruge. Den havde jeg jo rigtig meget af. Så stak jeg simpelthen hånden ned og tog den. Så var det de her to, der skulle holde sammen. Og så lod jeg tilfældighederne røde igen. Så tænkte jeg, at det er ligesom at slå med en terning. Så til stedet mellem 1-6. Så hvis man slår en træer, så strikker man tre pinde med den farve, man hæver op. Nu kunne jeg ikke lige finde en terning, så jeg tog bare random generator, og så sagde jeg, at jeg skal have et tal mellem 1 og 6. Og så strikkede jeg det antal pinde. Og så valgte jeg ikke at lave skiftet af silkmohæren det samme sted hele tiden, så det ikke ligesom blev en fast sted, og ligesom var meget markeret. Det var enten før eller efter omgangens begyndelse, x antal udefinerede, hvad synes jeg, nu bryder jeg garnet, og nu sætter jeg den nye til. Så var der en gang imellem, hvor jeg tænkte, ej, nu er jeg lige røget ind, at det er blevet lidt for gylden, og nu skal jeg igen strikke. Og jeg kan fortælle dig her, der er der rent faktisk, jamen, der er 6 pinde af den ene, den her gyldne farve, og så skulle jeg igen strikke 6 pinde, og bare sådan, i en gylden farve. Ej, det bliver lidt for dominerende. Terningen faldt på gulvet. Leger vi. Så tog jeg simpelthen random generator og nyt nummer. Det, jeg synes, mine veninder måske er lidt snyd. Det er det der også. Men altså, gør hvad vi har lyst til. Det er jo vores passion, det her. Den er strikket rundt. 40 cm. Så jeg holdt en tråd silkmohair og den her super soft sammen. Og så arbejder jeg meget med, jamen, okay, hvor er det, jeg synes, at strikket bliver tæt nok i den her dobbelt perlestrik, eller høj perlestrik. Det var så for mig på pin 325. Jeg strikker løst. Så sagde jeg, om det her, okay, hvor mange masker har jeg til 10 cm? 20 i det her tilfælde. Og så tænkte jeg, om den skal være 40x40, det vil sige, at jeg har brug for en omkreds på 4 cm. Så trækker jeg lige 1 eller 2 cm fra, så den lige kan stramme lidt til. Og så er det antal, så regner jeg simpelthen ud, hvor mange masker skal jeg slå op for at kunne strikke noget, der har en omkreds på, jeg tror det var 78 cm. Så det var det, jeg gjorde. Og så er sådan noget random, og så strikkede jeg højden igen til den nåede op på 39 cm. Så igen jeg kunne få lidt fyld på den. Og så til aller sidst. Jeg havde lavet åben opslagning her, så kunne jeg bare strikke den her del sammen ved at holde retsiden mod retsiden. Så strikkede jeg den simpelthen bare ret fin, rigtig fin ens aflund, fri for at sy. Det er sådan noget, jeg sætter pris på. Man kan også sagtens lave det som normal opslagning, så sidder man bare syr bagefter. Og så nede i bunden, der kunne man også sagtens have syet den sammen, men jeg har valgt at putte en lynlås i. Jeg har lært at sy en lynlås i, så derfor så nu gør jeg det bare. Jeg har været, det har også været en udfordring for mig, men nu er det ikke mere.
Fordi så kan man tage pudebetrækket af og vaske det, hvis det går hen og bliver meget støvet. Den skal ikke normalt stå her. Den skal stå i en stol et andet sted. Så, men jeg er bedre lidt grebet, fordi jeg har næsten ikke noget tilbage af den her. Vel? Så det kan ryge over til, tænker jeg, et restesjæl, jeg har gang i, så den... Jeg ramte! Og det kan du også ikke se, som jeg tror på, når jeg siger det. Jeg har stadigvæk rigtig mange forskellige mohair-rester tilbage. Og så kiggede jeg ned i min lokale garnpusher, garn i skovhytten. Snakkede lidt med Birte dernede og viste hende mit flotte pudebetræk, så jeg skal bruge for noget tynd udgang, for jeg er monster meget af det her silkemohair som rester. Så stod vi lidt og kiggede, så sagde hun, du kunne prøve den her Bio Shetland for BC-garn. Så købte jeg nogle nøgler af det. Og så vil jeg prøve at strikke en ny sofa. Jeg ved sådan lidt bitte det her sofa-pude restestrik. Der vil jeg prøve at strikke en fade. Jeg har rigtig meget grønt nemlig. Så på en eller anden måde får fadet dem ind. Så, og der tænker jeg lidt, at jeg vil gøre det i almindelige glasstrik, for at få den der fade måske til at træde mere tydeligt frem. Der ikke er det der struktur i. Så det er nogle af de tanker, jeg gør mig. Så jeg tænker på et eller andet tidspunkt, så ryger der en ny sofapude på pindene. Så det er det, jeg ved. Færdig med. Så har jeg selvfølgelig også nogle igangværende projekter. Og nogle af dem er der ikke sket så meget med, fordi det var det der julesvitter. Nu vil jeg bare være færdig. Så noget af det, der ikke har fået noget opmærksomhed siden sidst, det er det, der ligger i den her skønne projekttaske fra Della Q. Den er simpelthen bare så vild med. Fordi den, man kan have den med over skulderen, man kan rulle det sammen, når det ikke fylder så meget. Hvis man pludselig har fået et meget stort projekt i, så har man de her trykknapper. Bum, bum, bum. Så kan det også være et stort projekt i. Ja, det er mit første juledags projekt. Og det er den, der hedder Fungus Slipover V-neck fra Refine Knitwear. Den er jo normalt strikket i to tråd silkemohair. Det giver noget, der er meget let. Og der prøvede jeg på et tidspunkt, jeg fik en anbefaling. Det var jeg, så strikkede jeg den, der hedder Sunday Mohair Edition. At i stedet for at strikke med to tråd silkemohair, så strikkede jeg med en tråd silkemohair, og så tog jeg sådan en håndfarvet single merino. I det her tilfælde er det ikke en single merino, men det er sådan en single sokkegarn, håndfarvet. Så det vil sige, at det løber de der 420 meter per 100 gram. Og det er, og det er vel det, der hedder for It's for Socks, det er fra et yarn. Det var på det tidspunkt med Lenes farve, sådan af hokfarver. Og det er den farve, der hedder løn, og den er bare... så flot. Ja, du kan godt rigtig godt se den nu, ikke? Der er de her messingfarver, jeg er helt vild med, så er der de der svage rosa, og så er der den her mørke lyng lilla her, ikke også? Så det, der var vigtigt, så tog jeg den her med ned til min garnpusher, garn i skovhynden, og sagde hjælp, hjælp, hjælp. Så stod jeg og kiggede på alle de her silmor her. Jeg vil gerne have noget, som understøtter, hvis ikke dominerer. Og det blev så den her pyramid. Fra Angel. Og jeg valgte simpelthen bare den, fordi at det var den farve, der var perfekt. Og den hedder 8841-99. Og det er farven løn. Den er ad hoc opfarvet. Hvis nu tilfældigvis med Lene, som er fra et charm. Jeg synes, den er så flot. Kan blive en del af dit faste farvesortiment. Jeg synes, den er så flot, den her løn. Og ser du lige. Altså, prøv lige at se. Det bliver bare så flot. Og prøver vi lige på at finde det. Hvor er det bedst at holde? Og jeg tænker godt, du kan se, der er noget. Der er det messingfarvet her. Så er der de her svagt rose, og så dukker der her op, der træder vi så lige den der mørk lille, mørk violette. Jamen, det bliver bare så flot. Der er ikke sket noget siden sidst, fordi jeg har givet kærlighed og opmærksomhed til min julesvitter.
Da jeg købte det der sokkegarn, kunne jeg kun få 2 fede. Så jeg skal lige have strikket lidt flere pinde her, på når jeg har fået samlet kroppen. Så vil jeg gå i gang med at strikke det, der skal strikkes her på ærmegabet på vesten. For at sikre mig, at jeg har garn nok. Og når jeg så har fået strikket de der ærmegab færdig, så vil jeg gå i gang med bare at strikke på kroppen, og så bliver kroppen, får det kroppen den længde, som jeg har garn til. Så det ryger jeg lige ned. Jeg tænker, at nu begynder jeg at kunne give det her lidt opmærksomhed. Noget andet, jeg også har strikket noget på, det er de her to. Det er Marilyn fra Isager, farven 10S, og så er det en silber her fra Isager, der hedder 41. Jeg skal igen sige reklame, for jeg har modtaget opskrift og garn til teststrik af Annette Danielsen. Så reklame. Og det er til den strikbog, som Annette udkommer med her i efter sommerferien. Det er den, der hedder Strik for Læsø. Og jeg var afsted sidste år på højskole, Annas højskole, hvor vi var på Læsø, hvor Annette Danielsen underviste. Og der gik hun jo i gang med, at hun sagde, kan vide, man kan strikke det her, kan vide, man kan strikke det her. Og der er simpelthen inspiration fra Læsø. Og det er den, jeg... Den er rigtig sjov. Det er noget med nogle striber. Det er noget med en lidt sjov konstruktion. Det er noget, der involverer en del wangmasker. Men det har jeg det rigtig fint med. Jeg har jo lært at strikke som barn, og det var der, man strikkede forstykke og bagstykke, og forstykke og ryg, og så ærmer hver for sig. Så der var mange wangmasker, så jeg har jo ikke tænkt over, at wangmasker var trælse. Fordi det var det, man ligesom måtte gøre. Så jeg tænker ikke over, at det er en wangmaske. Jeg gør det bare. Men der kan der være nogen, der siger, jeg har det bedst med ret, fordi det bliver pænere, det er mere ensrettet. Men den er sjov. Tag lige en slurk te til. Den næste, jeg har gang i, den har du også set før. Det er Ansav-sjalet, designet af Christina Birk fra Birkefiber. Og hvorfor er den så lige røget på pindene? Den røg på pindene, fordi jeg så, at Marianne fra Maj og Hygge havde en samstrik på Ansav-sjalet. Og jeg strikker den så i en tråd single merino fra Isyarn i den farve, der hedder Lammeøre. Den er grøn. Jeg er helt vild med grøn. Det ved du, hvis du har set med før, ikke? Ligesom jeg sidder i grøn og grøn bud. Yes. Sidste gang, jeg viste den frem, der var det på en meget, meget kortere pind. Det var svært at se. Så det er, hvad jeg har nået, fordi der har været meget andet, der har fået opmærksomhed. Og det er jo, der sker noget hele tiden, så det er ikke sådan noget, man lige bare kan tage med og sidde og strikke på. Jeg er nået til pind nummer 107, tror jeg, og der er noget med 171 pinde. Og så tænker jeg, der er du da snart færdig. Nej, fordi der, på et tidspunkt, så bliver der taget flere og flere masker ud. Tag en med sjal. Hat, yes. Men det er rigtig, rigtig sjovt. Men det er noget, hvor man skal have noget opmærksomhed. Så det får en pind eller to en gang imellem. Igen, det bliver færdigt, når det bliver færdigt. Altså, det er jo det. Det er vores passion. Altså, jeg skal ikke stresse over sådan noget. Den sidste ting, jeg har på pinde, og den har jeg også den her gang fået puttet over på en større pind. Vi kan se det. Det er et lille tørklæde, der hedder The Bright Side. Det er en gratis opskrift for Rivalry. Fra Laurie B. Knit One Love One. Og det bliver strikket det her garn, der hedder Song for Hesselstrik, og det er lavet, det er farvet efter det, der hedder Assigned Pooling. Så man kan se, der er primært den her karamelfarve, fotsfarve, og så dukker der den der kontrastfarve op, som er den der rosa. Og når man strikker Assigned Pooling, så når man har den hovedparten af garnet, som er den der normale farve, så gør man én ting.
Når man så når til kontrastfarven, assign poolingfarven, så gør man noget anderledes. Og jeg var oprindeligt startet ud på det der sjal, der hedder Rose Spots af Lisa Renner fra Pearl, Pure Knit & Pearl. Det fungerede bare ikke for mig, fordi der, man skulle strikke sådan nogle små rose blomsterklubber. Det fungerede ikke for mig, og det stod ligesom ud, og det lignede en klub. Det var en boble. Ups. Nå ja, det kommer man lige tilbage til. Jeg har jo den her boblefobi. så fandt jeg og tænkte, at det garn skal bruges til assign pooling, så fandt jeg den her gratis opskrift for det her lille tørklæde. Retsiden, når man er på, hvad man siger, hovedparten af farven, har vi lige et rigtigt stykke her. Godt se den her karamelfarve. Der er strikket ret på retsiden og vrang på vrangsiden. Og man så når til kontrastfarven, så gør man modsat i det her tilfælde. Det vil sige, at når man er på retsiden, så strikker man vrang, og når man er på vrangsiden, så strikker man ret. Så det giver simpelthen de her rigtig flotte struktur i det her. Jo, du kan virkelig godt se det her. Og det kommer jo helt tilfældigt. Nej, det kommer jo ikke helt tilfældigt. Det kommer helt tilfældigt, fordi at sjalet jo bliver bredere og bredere, så dermed så kommer de sådan i forskellige, på forskellige plamager. Men der var jo oprindeligt i den her, der var det jo, at man skulle strikke i en oprindelig afskrift. Det var det, jeg startede ud med. Der skulle man strikke bobler, og jeg kunne ikke få det til at blive pænt. Jeg lider jo af bobbelfobi, hvis du ikke ved det. Hvis du har set med før, så ved du godt, at jeg har altså et lidt had forhold til de der bobler. Så det, jeg vil sige her til den her, forresten den her julesvitter nummer 1, inde i den her oprindelige, det her mønster, der er der jo, der er bobler. Og jeg lider bobbelfobi. Så Malene, de der bobler har jeg valgt ikke at strikke. Men jeg synes altså, det er blevet rigtig, rigtig flot alligevel, selvom der ikke er bobler. Og der skulle også have været bobler her for neden, og det har jeg så også valgt ikke at strikke. Men det er kun fordi, jeg lider af bobbelfobi. Hvis jeg ikke havde gjort det, havde lidt af bobbelfobi, så havde jeg selvfølgelig strikket bobler. Men jeg har det altså lidt udfordrende med de der bobler, så derfor har jeg valgt ikke at gøre det. Yes. Så det er det, jeg har på pindene. Så har vi jo en samstrik, den har, som løber hele året, som hedder Udfordringernes Triangel. Og man udfordrer sig selv, og jeg udfordrer jer. Udfordrer jer på den måde, at jeg spørger, om du vil deltage, om du har lyst til at lave, have lidt fokus på noget, der er udfordrende. Så min, den ser sådan ud, den her. Jeg skal strikke noget i Jensen-garn, det der krasgarn. Spinny Twinny helvede storebror Jensen. Det krasser, men jeg synes, den her forbordsvitteren af Hanne Rimmen er så flot. Og jeg har set den strikket op i noget blødergarn. Det er bare, den her var ikke det samme fald, så den skal strikke til Jensen. Hold sammen med noget silkebror her. Så det er min udfordring, det er garnet. Så skal jeg strikke en mønsterstrikket cardigan, den er så flot. Det er den, der hedder Kirsbær Blomstring af Lene Tøsti, en norsk strikdesigner. Den skal klippes op. Jeg har været på workshop, men jeg har ikke prøvet at klippe. Så udfordringen for mig her, det er ikke at strikke mønsterstrik, selvom der pludselig er fire farver eller sådan noget. Ja, det kan også være, at det bliver udfordret, når jeg først kommer i gang. Men det er det der med, at jeg skal klippe. Tænk nu, hvis det hele lige bliver trævlet op, ikke? Så sidder man der og skriger, ikke også? Så det er udfordringen for mig. Og den sidste ting, jeg skal strikke, det er den her Café Facet sofapude. Og så vil du sige, der er du da noget langt. Nej, det er jeg ikke. Fordi jeg er simpelthen alt for stramt. Så det her, det skal plædes op og gøres pænt.
Og det er mønstret løb over 114 pinde. Og hver pind er forskellig. Der er ikke noget struktur. Men det er ikke som Henriette fra Henriette Hald fra Strikker Slud, vil sige, man strikker fra pind til pind. Nej, man strikker fra maske til maske. Det er udfordrende nok at få det gjort pænt. Så skal jeg have pillet op, og så skal jeg have lavet en pæn sofapude. Og det er det, der udfordringen, det er, at det bliver fra maske til maske, og der er ikke noget struktur. Jeg kan ikke putte nogen maskemarkører ind, og på den måde memorere, altså. Så det er mine udfordringer. Og ude på Instagram har der været har vi jo haft den første giveaway, hvor I bare skulle melde ind med, det vil være udfordrende for mig, strikningens opskrift, strik noget med noget italiensk opslagning, brug mere garn, end jeg køber. Der er rigtig mange gode udfordringer derude. Og det var der, du kunne byde ind, og så i søndag den 28. januar, der var om eftermiddagen, var jeg inde og trække en vinder til den her første giveaway, og det var i form af det her strikkekit med opskrift og garn til den her hue, designet af Astrid Fee Ottsen, der hedder Amødse reklame. Jeg modtog præmien til den her giveaway. Den heldige vinder er fundet og har modtaget præmien, så rigtig god striklyst derude. Jeg håber, du får en dejlig varm hue. Jeg er selv rigtig glad for min. Så det første, jeg skal have gjort, det er, at jeg skal have pillet den der leopardpude op af Café Facet. Tag en dyb indånding, og så kom i gang igen. Og så skal jeg den anden udfordring, det er, at jeg skal have fundet den perfekte silkemor her til det der Jensengarn til bundfarven. Jeg er lige lidt udfordret der. Ikke udfordret på den måde, men udfordret i at finde det, jeg synes er den rigtige silkemor her. Så det er det, der ryger på pinden næste gang. Altså nok også ud af, at jeg skal lige i gang med lidt sofapryd igen, fordi jeg synes, det er sjovt. Og det er jo det handler om. Det er vores passion, det er vores fritid. Det skal også være sjovt. Så det er det, jeg har af plan. Ja. Altså, hvad kan man sige, strikprojektplaner lige her nu. Og så er det jo i den her weekend, og det må være, det er søndag den 4. februar, der er der jo garnfestival i Brande, i Remisen. Jeg skal sidde sammen med mine strikveninder, der i Brande. Vi skal kigge på garn, vi skal græmse på garn, vi skal snakke med hinanden. Vi skal ud og spise frokost. Der er en café, der har ekstraordinær åben, så der har vi bestilt bord, så vi kan sidde i fred og i ro. Og jeg er sikker på, at der er et bord, vi kan sidde ved, fordi det fungerer ikke lige altid så godt i Brande, fordi der er så mange folk, og det er det der med, at alle gider gerne med sæder ned, og du skal have noget at spise og sådan noget. Så det, vi vælger at spise på en café i byen, der har ekstraordinær åben. Så det glæder jeg mig rigtig meget til at skal afsted til den her strikmesse og mødes med mine veninder. Og det kan jo også være, at du er der til Brande, eller du tænker, at jeg skal lige ind og tjekke. Så jeg tænker måske, at jeg lige lægger også et link til, hvor du kan finde mere flere oplysninger, hvis du ikke kender til den der strikkefestival i Brande. Så lægger jeg lige et link ned hernede, du kan kigge. Så hvis du er der, og du får øje på mig, du er hjertelig velkommen til at komme hen og sige hej. Og så kan du spørge, hvad har du så købt? Og så kan jeg sige, det vil jeg gerne vise dig. Men jeg vil også godt se, hvad du har købt. Så du skal være hjertelig velkommen til at komme og hilse på. Jeg ved, det kan være en stor overvindelse. Det tænker jeg lidt selv op til et menneske, hvor man tænker, du kender jo egentlig ikke mig og mig. Men jeg vil rigtig gerne hilse på dig, hvis du er der, og du har mod. Så det var det, jeg havde at dele med dig denne her gang. Så hvis du har holdt ud indtil nu, tusind tak. Det er bare så skønt, at du kigger forbi. Det er skønt, hvis du lige lægger en thumbs up. Så tusind tak for, at du har set med. Og så ses vi igen om en små 14 dage. Så kigger vi, hvad der er
røget på pinde, hvad jeg er blevet færdig med. Så tusind tak. Vi ses.